TV2 Fyns Gert Hansen har gennem årene lavet et utal af portrætter af fynboer med specielle historier. I Langeskov har de en slagter, der kan andet end at svinge kødkniven. Helge Winther er over 80 år, og han både bander og svovler og smider kunderne ud af sin forretning. Der er flæsk på hylderne. Flæsk på hylderne. Rigelig smør. Gud her bevare. Det er nok ikke helt passende, at missionshuset ligger her, og at Helge Winther residerer i sin slagterforretning lige ved siden af. Slagteren bander nemlig både højt og tit, og så er han rent udsagt en brokkerøv. Jeg kan godt se, når vi bliver 82, som jeg bliver, ved du hvad, så er det en anden verden, jeg lever i. Det er derfor, vi besøger ham. Sådan er det. Jeg skal lige have lavet 8 af dem her. 8 store ribbensteg. Verden var en helt anden sådan omkring 1943. Dengang Helge til svendeprøven med egen hånd og kniv slagtede og parterede et stykke kvæg, et får og en gris. Jamen, så noget som et lam, de blev lige lagt op på en skraver, så fik de kniven, så forblødte de, og så var det overstået. Der var ikke noget, der skulle bedøves eller noget som helst. Det er ikke en skid. Det var der ikke. Sådan var det. Og sådan en kreatur? Det blev slået med en hammer, og så stak vi det. Så løb blodet af dem. Sådan var det. Og grisene? Grisene, jamen den hang jo op, og så fik den bare kniven. I dag er der alt muligt galt med samfundet. Også med mange kunderne, der enten er for fornemme på den, eller i det hele taget generende eller til besvær for Helge. Jeg lærte tabellen, da jeg gik i skole. Det gør de heller ikke mere. Nej, det gør de ikke. Der er nogle skoler, der lærer de ikke tabellen. Ja. Helge arbejder alene i sin forretning, ret præcist et sted mellem 88 og 90 timer om ugen. Sådan har det altid været. Så holder jeg nemlig en mand væk. Så kan han gå på efterløn i stedet for. Det er egentlig utroligt, så mange muskler den 81-årige har. I sine unge dage kunne Helge nemt løfte 100 kilo. I dag må en lærling under 18 år kunne løfte op til 12 kilo, siger Helge. Men de har lommeregnere. Det har de. Den er god nok. Onsdag og lørdag er forretningen åben. De andre dage tilbereder Helge slagtervarer og kører pølser, stege, hakket kød og meget, meget mere ud til sine mange kunder. Helge har altid travlt. Jeg kan køre uafleveret uden jeg skal have penge for det. Ikke? Du skal vel have penge for det? Ja, men skulle det for at aflevere det? Det gør jeg gratis, og de får poser uden beregning. Det hele det er gratis, derfor tjener jeg heller ingen penge. Sådan er det. Lige i dag er forretningen egentlig lukket. Helge skal aflevere en masse kødpakker. Nu skal jeg lige i gang med det bankospil, halløj. De skal bruges som gevinster til en hel masse spillegilder i Odense og på Østfyn. De skal have 8 stykker ribbensteg. Tidligere solgte Helge også kød til det offentlige, plejehjem og kommuner og den slags, men det er forbi. De må ikke handle med mig mere. Plejehjem og sådan noget? Må de ikke. Det skal være fællesindkøb. For det er sådan, så skal de nemlig give 30% mere for det, end hvis de køber privat. Men det er jo for det systemet i sig selv, det er jo bygget op på, at alle skal være fælles. Vi skal vel også have fælleslokummer, hvis vi vidste det. Det er 90. Det er 200. Helge har ry som en rigtig god slagter. Folk kommer langvejs fra. Og det kan godt være irriterende, når nu Helge har så meget andet at tage sig til, end netop kunder i forretningen. Og nu kommer der kunder. Satan. Helge køber sit kød hos 3 private slagtehuse i Aalborg, Aarhus og Svendborg. Og han forarbejder det på gammeldags vis. Dyrene kommer fra mindre brug. De har haft et godt liv. Ikke noget med trammegrise hos Helge. Det kød vil folk gerne have. Nu må du lukke døren op, så kan jeg komme af med det her. Det er noget værre end over det der med alt sådan noget, jo for helvede. Til mig? Nå, ja. Det er mit kort her. Ja. Det er godt, du kan holde øje med, hvad der foregår. Der er en stor spejlføls der. Og oksekød og flæskekød, ribbensteg, spæk, og jeg har 2 gange flæskekød mere. Ja, så var det vist det. Den kommer I med nu. Ja. Men Helge rent udsagt hader tidens tilbudsmentalitet. I mange tilfælde, der er danskerne nogle hyklere. De vil gerne købe billigt,
og det skal helst være luksusvarer til en billig pris, så har de det bedst. Ja, så er det sagt. Så ses vi. Værsgo. Inden jul. 1250 kroner. 50 kroner, det får du. Den koster 100 kroner, sådan en spejpølse, de store der. Ja. Måske er Helges facon bare facon, og ikke udtryk for den umiddelbare ubehøvlethed. Men i hvert fald skal kunderne kunne tåle lidt af hvert. 11, 12, 5, ja. Det kunne ikke blive anderledes. Kan du klare det? Godt. Okay. Hils, Jan. Vi ses. Det gør jeg dem. Tak skal du have. Hvordan går det med min mørebrænd? Det har jeg ikke tid til alt det pjat, for fanden. Så hold nu kæft. Jeg har sgu andet at lave en underhold. Alle de der skal have mørbrabøf, eller hvad fanden det er. Jamen, du sagde, du måske have et par stykker. Ja. Helge kunne sagtens aflaste sig selv lidt og ansætte en slagtersvend. Men det vil han i hvert fald ikke. Det kommer der kun en masse bøvlet papirarbejde ud af. 250, færdig. Slut. Og det er galt nok i forvejen med alt det papir og kontrol. Jeg har jo flere ringbind med, hvor jeg skal skrive, hvor varmt der er i kælen, og hvor koldt der er i kølrummet, og hvor varmt der er der, og hvor længe det er om at blive afkølet og sådan noget. Det er jo også det, der gør, at alle mindre virksomheder, de lukker. De har ikke overskud til at bruge alt det her tid på sådan noget. Det er jo papir det hele. Tiderne er slemme, mener Helge. Se nu bare for 15 år siden. Der kunne Helge nøjes med at sælge for 500.000 kroner om året for at tjene sin egen løn ind. I dag skal han sælge 4 gange så meget. Han skal sælge for 2 millioner, uden at han selv får mere ud af det af den grund. Det er jo derfor, de har åbent. Supermarkederne har åbent hele døgnet rundt efterhånden. Hvorfor fanden har de det? Det er fordi, de er jo bange for at miste kunder til naboen jo. Ikke? Sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er meget kraftigt. Det går da også helt tørt for mig, det her. Kan jeg da godt se, jeg har for mig om ørerne i dag. Det havde jeg allerede før I kom. Der er mange forhold i dagens Danmark, Helge har mening om. Når han ikke lige bliver generet af kunder, har han jo god tid til at tænke over tingene. Og når han har tænkt nok, så er holdningen klar. Ja, det er jo alt det der, de pensionister, de har kraftedeme så god tid. Det er sådan noget. Det er jo ikke løgn, det de fortæller lediggang, det er roen til alt ondt. Det ser du med de unge, det ser du med de gamle. Hvis de arbejder, så har de ikke alt det pjat, og de har ikke ondt i nakken, og de har ondt i benene. Nej, det er meget enkelt. Det er meget enkelt. Sådan er det. Nej, nu kommer de, og jeg skal afsted for satan i helvede. Det er det værste ved det. Det er det. Han satan så. Ja, skal det være bøffer? Eller? Nej, det starter en hel. Du starter den hele. hele? Den lige godt til, Ja, så. okay. Ja, Og den er videre, og den er i orden. ja, okay. Det kan jeg love dig. Sådan. Det var det der. Okay. Og, ja. 750 kroner, Lone. Så har du noget at tage af. For mange år siden, da jeg boede i Svendborg, kirkeminister og grønlandsminister, det var Jørgen Peter Hansen. Det var den samme mand. Når vi var ude og spise ægkage nede på Plyssen, så sagde han, Jørgen Peter, du skal gå ind og melde dig ind i et politisk parti, og så skal du tage dig en tale, altså få et talekursus. Så er du inde i Folketinget i løbet af 3 måneder. Og det ved jeg, det er rigtigt. Men han var socialdemokrat, det kunne han ikke gøre ved. Men det var nok godt, Helge ikke blev politiker, for han kan egentlig ikke rigtig lide dem. Det eneste politikerne, de kan blive enige om, det er, når de skal have deres egen løn til drøftelse. Så stemmer de ja alle sammen, når de skal have lønforholdelse. Det er ikke med det eneste, de kan blive enige om. Sådan er det. Nå, det der med kunderne. Nok ikke mange forretningsdrivende smider kunder ud, hvis de er en smule besværlige. Men det gør slagteren i Langeskov. En meget fin mand med frakken helt ned til jorden. Han kommer og bestiller en oksemørbræd. Og så siger jeg så, jamen, det er ligegyldigt, hvad den koster. Og jeg har kun nogle store, fine. Det er ligegyldigt, hvad den koster, bare den er god fint. Så kommer han og skal hente den. Så siger jeg så, hvad koster den? Jeg kan huske, det var 500 kroner eller 550 kroner. Jamen, det var jo alt for mig.
Var det, sagde jeg? Du sagde jo, det var ligegyldigt, hvad den kostede, bare den var god. Ja, men sådan sagde jeg, ved du hvad, du kan slet købe den. Det er meget enkelt. Så var det forbi. Så må han have gået i sin fine frak igen. Nej, det kan gøre Helge virkelig galt, hvis folk er fine på den. Især hvis de ikke har noget at have finheden i. Der er jo masser, der ikke kommer her. Det er jo ikke fint nok. Kan det være rigtigt? Det er ikke fint nok til en vis del af publikum. Er det rigtigt? Det kan jeg godt love dig. Det skal være fint i dag. Det tror du? Er du ikke klar over, at Danmark det er en flok blærerøv? Nogen måske. Nogen. Der er ikke meget forskel. Vinen, den skal op i glasset og snuses og magen, du skal ud og spise, der skal være et sukker, sådan en kant med sauce, og så en gulerod med lidt top på. Er det løgn? Ja, det ved jeg ikke, og det tør jeg ikke rigtig sige til dig. Hvad? Det kan godt være, Hel. Det er rigtigt, hvad du siger. Ja, gud, det er rigtigt, mand. Ja. Hvad? Den gamle slagter er trods sin trang til selvbestemmelse underlagt samme regler som andre. Det betyder blandt andet jævnlige besøg af sundhedsmyndighederne. Unge mennesker, som kunne være Helges børnebørn, skal kontrollere Helges forretning. Jeg har vendt mig til at lære ligesom ingenting. Det gør skudt så meget. Men det er jo nogle unge mennesker, som måske har lært mere end dig. Dem, der skal kontrollere. Det skal jeg høre igen. Lært? De har lært noget, de har gået i skole. Ja. Jeg har ikke gået i skole, jeg kom ud af 6. klasse. Men jeg har gået i livets skole i 65 år. Det er altså mere værd, end det du kan lære på sådan et stykke papir. Det er ikke en ski værd, så er det sagt. Nej. Du kan prøve at tage kommuner, amter, regioner, alt. De kan overhovedet ikke finde ud af papir og regnskab. Og de har gået i skole alle sammen til de er 30 år. Jamen Grine, du har lige fået 2 kylotter. Det er til min far. Jamen jeg har kraft bank med dårlige tiger for helvede. Helge har også meninger om tyskere, EU, supermarkeder, pizzaer og meget andet. Du må jo ikke nå. Du må ikke engang spise fedt flæsk. Det er forbudt. Det er det vel ikke. Det bliver det da. Fedme skat. Ja. Ja. Det er vel latterligt. Helge savner gamle dage. Han savner dyder og pligter, rettigheder og selvrespekt. Han mindes livet som hovmester på store skibe, som nu er bemandet med filippinere og andre udlændinge. Han husker livet på havnene, det liv, der var engang med fabrikker og arbejde. Ved du hvad, så er det en anden verden, jeg lever i. Er det det? Ja, det er det. Jeg begyndte at arbejde i 1943 som 13-årig. Der kom jeg ud af skolen, og det var jeg glad for. Ja. Og nu strækker de for det, de vil lukke skolerne. Jeg ville jo være lykkelig, hvis min skole var brændt dengang. Sådan, færdig. Ja. Hvad så, når du bliver gammel? Det er spændende. Jeg håber, jeg dør rigtig forinden, så jeg ikke skal på plejehjem og have det hundeæd, så vi er på plejehjem. Tænk sig, at de skal have mikromad, og jeg vil have sovs og kartofler og bøf. Jeg vil sgu have mikromad, eller pizza, eller burger. Aldrig. Det er sgu da. Nej, det er jo sgu forfærdeligt.